Hej og velkommen til min livestream. Det er min første livestream, så ja. Vi skal have pakket nogle gaver ind til min hund, Coco. Med lidt snacks. Det lugter. Kan I lide min fine julepynt her? Det er bare en liste, man kan se hatten anden. Også min lille hat og masnad. Lad os bare komme i gang. Vi har lidt travlt her. Yep. Så hvis vi starter med at få de her snacks op i denne her pose. Kom så. Det. Og så vi ses lige, når jeg har gjort det. Jeg har fået gjort det. Det er bare meget lidt. Jeg synes stadig kan lukke med. Tænker I på det? Sådan her. Sådan her kommer jeg lige til det. Så har vi sådan noget gavepapir her. Så var jeg lige pakke op i. Så der. Og en saks. Så klipper vi lige. Klippe, klister, det er det. Klippe, klister, vi ses lige om lidt. Jeg får lige pakket den her gave, og så er jeg den lige om lidt. Jeg finder lige en babse, for at se, når jeg lige har gjort det. Vi ses. Jeg har fundet den. Den her og den her. Så vi ses lige, når jeg har fået pakket den. Så har jeg fået pakket den her af den. Snakket. Så nu skal vi egentlig bare have overrasket ham. Ja. Så jeg finder ham lige, så kommer I tilbage. Den ligger her. Så showtime. Hej. Cooper, prøv at se her. Cooper. Prøv at se. Prøv at se her. Nej, Cooper. Cooper. Se. Cooper. Hvor kommer luk? Nu skal vi om.